Så kører den. Nu kører den. Ja. Nu kører den. Og jeg satte to nye kort i. Ja. Godt. Velkommen alle sammen. Tak. Jeg tror alle er der. I er alle sammen på program, ikke? Jo. Så der er to dage, to spændende, dynamiske dage herovre. Og om alt muligt mellem himmel og jord, der har med opskundskaber det tredje testamente og kærlighedens videnskab at gøre. Og vi er i morgen ude at se udstillingen ude i sidst på dagen ude i ud til Kongresscenter, hvor Carl og hans team står derude med en 6-7 meter lang stand, som vi har gjort i 10 år. Og så håber jeg, at vi har lagt nogle pauser ind, så vi får noget socialt samvær for at tale lidt undervejs. Det er vigtigt. Og Market har blandt andet nogle, hvor det er 3 timer, eller sådan noget lignende. Der lægger hun sig selv pauser i. Så det er vigtigt, at vi får noget til at kaffe pause i mellemtiden. Så vi ikke går helt døde i bare sidder på det ind i hovedet, ikke? Og så det er det første forsøg, vi laver på at lave sådan et weekendkursus, og vi håber, det bliver en tradition fremadrettet. Her og andre steder i Danmark, ligesom de holder på Bornholm og i Thy og alle mulige andre steder. Er der mere, vi skal huske at sige? Alle ved, hvor toiletterne er, hvad altid er og alt det der. Så det er vi klar over, ikke? Så siger vi, giv en hånd til Jes, og der skal tale om det tredje testamente, så videreførelse og fuldlæggelse af Kristi mission. Det er jo det, Martinus har fortalt, det er. Og vi holder os tæt til vores side. Tak for det. Velkommen. Ja, men det har jeg glædet mig til at fortælle jer om. Ikke fordi jeg tror sådan set, at I ved det, men det er i hvert fald under andre omstændigheder en god idé at få genopfrisket. Også fordi det her værk, det er simpelthen så epokegørende, at det tager faktisk rigtig lang tid, før det rigtig synker ind, hvilket værk der i virkeligheden er tale om. Så det jeg vil starte med, det er at vise de her citater, der kommer fra den bog, der hedder Hvad er sandhed? 4 citater af Jesus, som Martinus citerer. Centrale citater for, hvad Martinus mener, kristendom er. Så det første, det er, stik dit svær i skeden til alle de, som griber til svær, skulle omkomme med svær. Og det andet citat, det er, saligt er det hellere at give, end at tage. Og der kan man måske undre sig over, at det kommer fra apostlenes gerninger, men det er en udtalelse, der i apostlenes gerninger tillægges Jesus. Du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte, og af din ganske sjæl, og af dit ganske sind. Og du skal elske din næste som dig selv. Så de her citater, de er jo, man kan sige, de centrale for hele Martinus' forfatterskab. Altså, de er meget repræsentative. De er jo, der er jo strøget ud med citater af den her type overalt i værket. Og på baggrund af de citater, kan man sige, jamen, altså, hvor svært kan det være? Det er bare det, vi skal. Jesus har vist vejen, og vi skal bare handle på den samme, ikke voldelige måde, som han handlede på. Det vil sige, vi skal følge hans eksempel. Og det er jo sådan set, rigtigt nok. Mere er der i det. Det er det, der essentielt skal til for, at vi kan skabe en ny, fredelig kultur. At vi som mennesker her på jordkloden tillægger os den væremåde, der svarer til Kristi væremåde. Men så ved vi også godt, at det er meget lettere sagt end gjort. Og det kan ikke ske på én gang. Det kan ikke ske i et hug, så at sige. Overgangen til Kristi væremåde er nemlig en del af den langstrakte evolutionære proces, hvor vi forvandler os fra dyre mennesker til rigtige mennesker. Og det kan kun ske gradvist gennem en række inkarnationer.
Så man kan sige, at det er let at beslutte, at man ikke vil hade, men elske. Not hate, but love. Men det er straks meget sværere at praktisere. Martinus siger stadig i forfatterskab, at det er lettere og hurtigere at blive virtuos som kunstner, end det er at blive virtuos i moral, eller, som han kalder det, alkærlighedsudfoldelse. Hvis vi så prøver at tage temperaturen på den mentalitet, eller de mentaliteter, skulle man måske sige, der hersker på jordkloden i dag, så er de præget af tre principielt forskellige verdensbilleder, der samtidig repræsenterer tre stadier i den jordmenneskelige mentalitets udviklingshistorie. Det første stadium er de store humane verdensreligioner. Det er dem, I ser her på det her kort. Og der er her tale om trosreligioner, der har haft deres storhedstid fra cirka år 500 før Kristus til omkring år 1900, vil jeg mene. Og inden for det, der lægges der vægt på en human grundholdning, det vil sige, at man i principielt behandler andre mennesker, som man selv ønsker at blive behandlet. Det er den gyldne regel, som går igen i mange af de her humane religioner. Det andet stadium dominerer så materialismen, eller gudløshedens verdensbillede. Og det er et verdensbillede, der man kan sige, det har været længe undervejs, men det bryder faktisk først rigtigt for alvor igennem efter 1. verdenskrig, og er på mange måder den dominerende åndsretning i dag. Det tredje stadium er så åndsvidenskabens epoke, som er den virkelige kristendomsepoke. Og det er det stadium, der forener det bedste fra de humane religioner og den materialistiske videnskab i en ny syntese. Kan man sige, at en eller anden sted så bygger åndsvidenskaben på trosreligionerne og på videnskaben og bygger, har dem som forudsætning og fører på nogle punkter den tradition videre, men bryder også på væsentlige punkter afgørende med den. Og det er så den epoke, der er i sin første spæde vorten, og den er indvarslet med det tredje testamente. Hvis vi vender tilbage til kortet her over de store trosreligioner, så ser vi dem, som de er spredt ud over kloden i dag, med kristendom, islam, hinduisme, buddhisme. Kinesiske religioner, hvor taoismen står centralt over jødedom. Og hvis man tæller tallene sammen, så kommer man op på 80%. Og det vil sige, at ifølge det her kort, der er der 20% i verden i dag, der ikke er religiøse eller tilhører mindre religioner, som vi har vist her. Jeg tror dog, at man skal tage tallene med et vist forbehold, fordi materialismen står så stærkt i dag, og på mange, og også ofte ikke altid fuldt erkendte måder, har materialismen også indflydelse på troende menneskers holdning og livsopfattelse. Går vi videre til materialismens periode, eller epoke, er det nok den, vi kender bedst, for det er den, som vi her i hvert fald i Danmark og i Nordeuropa lever med i. Her kan I se et tilsvarende kort over verdens mindst religiøse lande, hvor rød er det mindst religiøse, og det lyserøde det næst mindst, og så kommer lyseblåt og blåt som de mindste. Så her kan I se, det er de mindst religiøse lande, Kina, Sverige, altså Kina, og Kina selvfølgelig blandt andet, fordi kommunistpartiet står som der, og monopoliserer, hvad man må og ikke må tro på. Og her har vi så de næst mindst religiøse lande. Der ligger mellem 70% og 50%. Hvor Danmark så indtager en plads som med 52%. I det rendyrkede materialistiske verdensbillede er der ikke plads til Gud eller en guddommelig styrelse. Der er ingen overordnet plan med liv på jorden eller i universet. Alt hvad der sker er dybest set tilfældigt, og den orden, regelmæssighed og logik, som videnskaben påviser i naturen, er ifølge materialismen blot en tilfældigt opstået orden,
der hviler på et usikkert fundament af tilfældighed og planløshed. Billedet, som vi ser her, det er, som sikkert mange af jer ved, et udsnit fra Michelangelos fresko, skabelsen i det Sixtinske kapel i Vatikanets rum. Men det er manipuleret. Det rigtige billede, det ser sådan ud. Det er det rigtige billede, hvor Gud, skaber Adam. Så det manipulerede billede, det refererer underforstået til Albert Einstein, der havde det rigtig svært med kvantefysikkens opfattelse af, at alt i universet dybest set er tilfældigt. Einstein mente ikke, at det kunne være rigtigt, at Gud kaster med terningerne. At alt i naturen dybest set er tilfældigt. Men dermed også sagt, at Einsteins opfattelse, at Gud ikke kaster med terninger, i virkeligheden er ude af trit med den fremherskende naturvidenskabelige opfattelse i dag. Den naturvidenskabelige opfattelse er nemlig almindeligvis helt på linje med, hvad matematikeren Paul G. Hjort fra DTU giver udtryk for i det her citat, der er hentet fra videnskab.dk. Han skriver, selve livets mangfoldighed, at du eksisterer, er resultatet af ren tilfældighed, der bevirker, at livet altid afprøver og altid finder overlevelsesmuligheder. Den hænger ikke sammen logisk, vel? Så det er der, vi er i dag ifølge naturvidenskaben. Og det på trods af, at udsagnet er selvmodsigende. For hvordan kan dette, at afprøve og altid finde overlevelsesmuligheder, være et resultat af ren tilfældighed? Det modsatte må da være tilfældet, at et rationelt og ønskværdigt resultat skyldes en eller anden form for intelligens, planlægning og adfærd. Det skal dog siges, at den form for gennemført materialistisk tænkning er forholdsvis ny dato. Nyere end mange, der gør sig klart. For ganske vist har kunstnere og videnskabsmænd i Vesten siden renæssancen forholdt sig kritisk til kirken og dens dogmatiske forkyndelse og til dens magtmisbrug, ikke mindst. Men hverken i renæssancen, i oplysningstiden eller i romantikken afviste man tanken om en skaber eller en metafysisk orden, der gennem naturlovene virkede organiserende ind på naturen og placerede menneskelivet i en meningsgivende sammenhæng. Der var ganske vist materialistiske og skeptiske tendenser, men almindeligvis anså man det for at være en af videnskabens og kunstens opgaver at udforske og påvise det guddommelige eller ånden i naturen. Som almen udbredt kulturstrømning er den ateistiske materialisme derfor et temmelig ny dato, og den fik først sit store folkelige gennembrud efter 1. verdenskrig. Og det er også værd at gøre opmærksom på, at man i starten meget beklagede fraværet af gudstro. Altså da man mistede gudstroen i starten af det 20. århundrede, der var der mange røster, der beklagede og begræd tabet som et smerteligt tab af mening og sammenhæng. Og i tiden op til 1. verdenskrig blev den voksende følelse af eksistentiel meningsløshed og angst registreret i kunsten. Og her er Edvard Munchs skrig velkendt. Men man kan også se det inden for litteraturen. Og her er nogle sigende eksempler. Det første er fra Per Lagerkvists digt Angst, 1916. Angst er mit arvestykke, min strubes sår, mit hjertes skrig i verden. Som meget godt indrammer den følelse, som mange var, man kan sige, næsten nærmest besjælet af på det tidspunkt. Et andet citat, det er Rilke, den tyske digter. Udsat på hjertets bjerge, stengrund under min hånd. Det indrammer også fint den følelse. Edith Södergran skrev
Min sjæl kan ikke berette og vide om nogen sandhed. Min sjæl kan kun græde og grine og vride sine hænder. Og vi har vores egen Johannes V. Jensen, der skriver, dette djævelske sammenstød af psykisk lyd frigør de transcendentale smertedepressioner, der er formen for mit inderste jeg. Gør en idé fra 1906, der hedder Interferens. Og til sidst, Tom Christensen, der med pater skriver asiatisk i sin vælde er angsten. Og det gør han i det digt, der hedder Angst, som er bragt i romanen Herværk fra 28. Så nu godt 100 år senere er oplevelsen af centrumsløshed og fragmentering blevet et almindeligt accepteret vilkår. Det vil sige, det der var så provokerende angstfremkaldende omkring år 1900, at man tabte mening og sammenhæng, det er i dag for mange et vilkår, som man accepterer som værende et naturligt livsgrundlag. Og det er ikke ualmindeligt at omfavne og fejre gudsløsheden eller ateismen som en erkendelsesmæssig triumf. I dag findes der ligefrem velorganiserede og indflydelsesrige interesser og pressionsgrupper, der i artikler, bøger, interviews og kampagnefremstød arbejder aktivt for ateismens udbredelse. Især gennem de sidste 20 år er ateismen, som organiserer trosretningen, støt og roligt vokset frem til at blive en dominerende position i Vesten. Eller en religion, kan man fristes til at sige, for ateist bliver man ikke uden tro. Siden terrorangrebet i New York den 11. september 2001 er der udkommet et helt lille bibliotek af indflydelsesrige religionskritiske bøger. Jeg har et udsnit. Richard Dawkins skrev bestselleren Illusionen om Gud, og filosofen Daniel Dennett skrev Breaking the Spell, mens neuroforskeren Sam Harris udgav Troens Palit og Brev til en kristen nation. Og her ser I Richard Dawkins, det er ham, der skrev Illusionen om Gud, sammen med en journalist fra den britiske avis The Guardian, i en kampagne imod forestillingen om Guds eksistens. Og i Danmark har blandt andet videnskabsjournalisten Lone Frank været den fremtrædende skikkelse inden for bevægelsen, der også under tiden karakteriseres som antiteisme, eller ligefrem militant ateisme. Når man ser på de her dominerende tendenser, så kan det være instruktivt at se udviklingen i et åndsvidenskabeligt perspektiv. For i det perspektiv er udviklingen fra religiøs tro til materialisme og ateisme som bekendt et logisk og dermed uundgåeligt resultat af den måde, de evige skabeprincipper fungerer på. Det fremgår af symbolet her, grundenergiernes kombination, hvor de seks grundenergiers kombination er bestemmende for den måde, vi som levende væsener bevæger os gennem spiralkredsløbet på. Som bekendt går udviklingen nedefra og op, og grundenergiernes styrkeforhold indbyrdes ændrer sig, som symbolet viser over tid. Vi befinder os i øjeblikket nogenlunde der, hvor tyngdenergien er kulminerende, hvor instinktenergien er aftagende, og følelses- og intelligensenergien er tiltagende. At intelligensenergien, der er en anelsesenergi, er aftagende, har som konsekvens af trosevnen, der bygger på instinkt, og den tillid til en højere magt, fortrænges af en frembrydende intelligensenergi, der vel at mærke styrkemæssigt er intelligensenergien overlegen. Intelligensenergien er i sig selv en neutral energi. Den bearbejder gennem analyse, hvad der kan gøres til genstand for sansen. Det enkelte menneskes sanseevne er derfor alt afgørende for, hvad der kan bearbejdes og dermed begribes intellektuelt.
Det sansesæt, vi som mennesker er udstyret med, er i kraft af den dominerende tyngdenergi af overvejende fysisk karakter. Det er de fysiske sanser, der dominerer, og de åndelige sanser er tilsvarende uudviklede. Det betyder igen, at det primært er den materielle side af tilværelsen, vi her på jorden er i stand til at analysere og håndtere intellektuelt, mens vi er temmelig uformående, når det drejer sig om tilværelsens åndelige side. Det er netop denne energikonstellation med aftagende instinkt, kombinerende tyngde og den deraf følgende overvægt af selvisk følelse, det vil sige enhver sig selv nærmest, samt den fremspirende intelligens, der er årsagen til det materialistiske verdensbilledes dominans. Alt hvad der kan sanses fysisk og bearbejdes intellektuelt indgår som en del af verdensbilledet, mens det der ligger uden for den fysiske sanseevne ikke er med. Og det der ikke kan sanses eller registreres ved hjælp af måleapparater anses for at være ikke eksisterende, det vil sige en illusion. Og det gælder jo så for eksempel forhold som reinkarnation, karma og kosmisk moral. Så det er præcis den energikonstellation, der skaber det kulminerende mørke, som Martinus med et lån af nordisk mytologi betegner som Ragnarok. For uden forankring i en universelt forpligtende moral er intelligensen frigjort til helt og aldeles at gå i selvopretholdelsesdriftens tjeneste på næstens bekostning. Og det kan vi også se af symbolet her, hvor vi ligger lige omkring, altså positionen er lige her, ikke? Hvor mørket er kulminerende, og hvor følelser og intelligens endnu er adskilt. Så det er selvom følelser og intelligens i øjeblikket, hvad vi kan se, også se symbolet, begynder at gøre sig gældende, så er de ikke i balancen. De er ikke integreret som en enhed. Det bliver jo først, når vi kommer herhen. Det er først her, at intelligens og følelse bliver rigtigt integreret. I kan også se positionen, vores position i spiralkredsløb. Vi kan også se her, hvor vi har jordkloden placeret. Så vi ligger der lige, vi er ligesom lige på den anden side af kulminationen, men stadigvæk dybt inde i mørket. Så resultatet af den situation, der dominerer verden, som dominerer verden i dag, og som Martinus beskriver rigtig mange steder rundt om i forfatterskabet. Jeg vil ikke gå i detaljer med det her, men jeg vil give et eksempel fra menneskeheden og verdensbilledet, hvor Martinus skriver, og da de overlevende verdensreligioners kraft således var døende, er det ikke så mærkeligt, at folk og stater måtte komme ind i den gudløse eller materialistiske tidsepoke. Det ravner op eller bloddrama, hvis dønning og nød og elendighed stadig dominerer politik, stater og individer. Det er åndsvidenskabens store fortjeneste, at den påviser, at det kulminerende mørke eller ragnarok er en naturlig og nødvendig del af udviklingen. Her ser jeg en kampscener fra 1. verdenskrig. For dels er oplevelsen af mørket en forudsætning for udviklingen af medfølelse og dermed humanitet, og dels sikrer oplevelsen af mørket livsoplevelsens fornyelse, og dermed at vi som levende væsener kan eksistere som evige væsener. Uden mørket ingen kontraster, og uden kontraster ingen livsoplevelse. Der er derfor i virkeligheden tale om, at det er oplevelsen af mørket i den fysiske verden, der indviger væsenet til lyset i den åndelige verden.
Symbolet her hedder som bekendt gennem indvielsens mørke. Og det er jo rigtigt, vi er tilbøjelige til at synes, at en tilstand som den, der er beskrevet her, med skelet og dødning af hovedet, en vulkan i udbrud og en brændende by, er noget absolut forfærdeligt. Men sådan er det ikke ifølge åndsvidenskaben. Kosmisk set er det en velsignelse, et ubehageligt gode, som Martinus siger. Et ubehageligt gode. I dag lever vi midt i den dommedagsepoke, der er forudsagt i det nye testamente, som symbolet illustrerer. Og det er den, der indviger os til lyset. Der er mange ikoniske dommedagsbilleder fra det 20. og 21. århundrede. Og fotos af dommedagsagtige scener fra skovbrændene i Australien hører til blandt de sidst tilkomne. Så man kan sige, uden krig, katastrofer, ragnarok, intet tredje testamente. Det vil jeg opleve det onde i gåseøjne, at mennesket i dag, mange gange ubevidst for dem selv, forbereder sig til senere at gennemgå den proces, der gør dem til kosmisk bevidste væsener. Og Martinus har kommenteret det, man kan sige, han beskriver det til et rådsmøde på den her måde. Og han siger, med det fysiske plan er jo kun Guds væltedige. Det er her, at man lærer mørket at kende. Det nye verdensbillede er, at djævlebevidstheden kommer til ære og værdighed, om jeg kan sige det sådan. Fordi dette fjolleri, de nu har med hensyn til mørket, er jo helt hen i vejret. De vil se, at det er virkelige realiteter. Lige så godt, at der er fuldkommende væsener, Kristusvæsener, lysets tilværelse, lige så godt må der være en mørkets tilværelse. Ellers kunne der jo ikke blive en lysets tilværelse. Hvordan skulle man kunne få erfaringer? Der kunne aldrig blive tale om kærlighed, hvis der aldrig nogensinde var anledning til kærlighed. Mørket er med andre ord til for vores skyld, så vi igen i denne spiral kan blive Kristusvæsener. Når vi så kommer ud på den anden side af mørkekulminationen, er der dog stadig mange forhindringer og lavere natur at overvinde. Og det er her, at vi mere end noget andet længes efter at få en intellektuel forklaring på årsagen til den uro og disharmoni, som vi fortsat oplever i sjælen. Men dermed er længslen efter åndsvidenskaben født. Billedet her er fra en fjord i Grønland, og jeg tænker, det passer meget godt til den dominerende sjælige tilstand, som mange af os oplever. For revne, kølige klippelandskaber, hvor isen er begyndt at smelte, og hvor længslen efter lys, varme, klarhed og forståelse mere end noget andet begynder at gøre sig gældende. Symbolet hedder kosmisk bevidstløshed og viser det kosmisk bevidstløse væsen, der er uvidende om sin egen identitet og derfor heller ikke forstår verden omkring sig. Det er helt essentielle spørgsmål, der her trænger sig på. Hvem er jeg? Hvor kommer jeg fra? Hvor er jeg på vej hen? Hvad er meningen med mørket? Og hvad er liv i det hele taget? Og de spørgsmål har det gudløse materialistiske verdensbillede ingen svar på. Det er præcis her, det tredje testamente kommer ind i billedet, som den første hjælp eller fødselshjælper, der er beregnet til at støtte og vejlede os i overgangen fra materialismens og gudløshedens epoke til næstekærlighedens eller åndsmandskabens epoke. Der er ifølge Martinus tidligere været sådan her på jorden, at når mennesker, efter at have gennemlevet mørkets kulmination, fik brug for teoretisk vejledning i form af analyser af verdensaltets virkelige funktionsmåder og strukturer, der måtte de inkarnere på andre kloder, fordi den nødvendige viden ikke var
tilgængelige her. Med fremkomsten af det tredje testamente er situationen nu en anden. For mennesker kan i dag få den teoretiske vejledning, som de behøver for at udvikle sig videre og blive modne til den store fødsel, som er det samme som det enkelte menneskes møde og forening med Gud. Dermed også sagt, at der nu er åbnet op for et markant højere bevidsthedsniveau på jordkloden i forhold til, hvad der tidligere har været muligt. Martinus skriver i Menneskeheden og verdensbilledet om den proces, der fører til foreningen med Gud. Når væsenet i sin udvikling er nået så langt frem, at det er naturen at blive et meget forstående, sympatisk og kærligt væsen, vil det på et eller andet tidspunkt opleve en ilddåb. Han skriver videre, livet, naturen eller alt, hvad der er omkring det, vil pludselig blive elimineret i et strålende lys, der udelukkende fornemmes som selve den evige guddom. Illuminationen vil vare ganske kort øjeblik, et sekund eller måske endnu kortere, når de forudgående forberedende bioplevelser fraregnes. Dette lys vil jo ikke betyde noget, hvis det ikke netop efterlod væsenet i en vågen dagsbevidst fornemmelse af at have oplevet den evige guddom, sin egen dødelighed og evnen til at gennemskue verdens alle strukturer som kulminerende kærlighed, inden for hvilken alt er så godt. I sandhed, en mere realistisk opfyldelse af verdensgenløserens bebudelse af talsmanden af hellige ånd, som indgiver væsentligt i alle ting, kan umuligt eksistere. Med åndsvidenskabens fremkomst eller manifestation vil det derfor nu være muligt for jordens menneskehed at foretage et bevidsthedsmæssigt kvantespring, hvorved den endegyldigt vil lægge dyreriget bag sig. For efter dette møde, hvor det enkelte menneske i kød og blod oplever, hvad det teoretisk gennem åndsvidenskaben har studeret, har det forladt mørkezonen eller Guds sekundære bevidsthed og har passeret indgangen til Guds primære bevidsthed. Åndsvidenskabens mission er med andre ord gennem teoretisk vejledning at inspirere os til gradvist at tilegne os den tænke- og væremåde, der til sidst vil indvige os til livet i Guds primære bevidsthedsområde, hvor vi dagsbevidst oplever enhed med Gud. Set i det lys kan den kulturhistoriske betydning af Martinus' forfatterskab vanskeligt undervurderes. For værket indvarsler endnu intet mindre end en transformation af jordens menneskehed til en helt ny væsenstype. Nemlig med Martinus' ord, det rigtige menneske eller det færdigskabte menneske i Guds billede. Det vil sige væsener, der har lagt alt uvenskab bag sig, og som lever og ånder for at tjene hinanden, og som er parate til at ofre deres liv for andre. På den baggrund kan det være interessant at se nærmere på, hvordan Martinus selv karakteriserede sit værk. Han var fra starten af sit forfatterskab klar over, at det var et enestående og helligt værk, som han var i gang med at skrive. I artiklen omkring min missionsfødsel fra 1936, den der senere udkom som en småbog med samme titel, skriver han om, hvilket privilegium det har været for hans venner og omgangskreds at blive vidner til, at et menneske kan komme til viden ad andre veje end de sædvanlige ydre, synlige eller for alle andre uundgåeligt nødvendige. For dem bliver det en kendsgerning, at en undergørende oplysningens kraft helt kan overskygge et uvidende menneske, og ganske uafhængigt af bøger eller andres viden og forskning, gør ham sin kapacitet i livets højeste visdom, viden, kendsgerninger eller religiøs oplysning. De er det 20. århundredes tilskuere til den hellige ånds eksistens. Og
og stykket fortsætter. De har fået lov til at se fortidens åbenbaringer gentage sig i nulevende kød og blod. Vær et vidne til, hvordan visdommen bliver til, hvordan livets store faser, de evige sætninger, de udødelige Guds ord, inkarneret i fysisk materie, bliver til hellige bøger, der kan være åndeligt brød for slægters generationer gennem tid og evighed. Og så slutter Martinus den passage med at skrive: måtte de i taknemmelighed og kærlighed til den evige fader stadig ihukomme og retmæssigt forstå, hvad der gennem denne oplevelse er, det, er blevet det beskrog at være vidne til. Martinus blev tidligt klar over, at det værk, han var i gang med at skrive, var en opfyldelse af Kristi profeti om, at han ville sende talmanden det andet, der skal minde menneskene om, hvad der er sandt. Det kan man blandt andet se i fortolkning af livets bog Fortalen, der udkom som artikelserie i den første årgang af Kosmos. Og man kan se det i Logik fra 1938, og i indledningen til Logik, der skriver Martinus: den hellige ånd er i virkeligheden det samme som det absolut urokkelige, evige svar på det alt gennemtrængende spørgsmål. På det alt gennemtrængende og lige så evige store spørgsmål, hvad er sandhed? Så man kan sige, at Martinus, han skriver ikke direkte her, at hans værk er identisk med talsmanden den hellige ånd. Men det er alligevel indirekte sagt. For den hellige ånd er, som han skriver, det samme som den absolute sandhed og viden om Gud. Og det er præcis den sandhed og den viden, der på det tidspunkt var, og som vedblev at være indholdet af Martinus' bøger. Det er svært at sige, hvornår det stod fuldstændig klart for Martinus, at det værk, han skrev på, rent faktisk var identisk med det tredje testamente, og dermed Bibelens fortsættelse og fuldendelse. Men i livets bog, bind 5, der begyndte at udkomme i september 47, og som var færdigskrevet i julen 1951, omtaler han åndsvidenskaben som et tredje og sidste testamente. Og det gentager han i to foredrag i de følgende år. Han gør det i Hedenskab og Kristendom fra 53, og han gør det i kristendommens verdensepoke fra 55. Og i kristendommens verdensepoke hedder det blandt andet: vi ser således, at det sidste stadium i den kristne verdensepoke, den nye verdenskultur, allerede er indbygget i de tidligere kulturer. Kristendommens verdensepoke består af tre store stadier, hvor det første udgøres af det gamle testamente og jødedommen, det andet af det nye testamente og kristendommen, hvor den materielle tilstand skulle udvikles, og det tredje stadium af det tredje testamente eller åndsvidenskaben, som vil danne grundlag for menneskets videreudvikling og garantere, at mennesket inden for denne epoke vil komme til at blive et med Gud. Det var dog først senere i 1971, da Martinus var 80 år gammel, at han fuldstændig åbent og direkte tydeligt begyndte at skrive og tale om værkets egentlige kultur og bevidsthedshistoriske identitet. Det sker først i artiklen Falske profeter og falske kristusser fra 1971, hvor Martinus bekendtgør, at det tredje testamente er identisk med Kristusmissionens fornyelse og fuldkommengørelse. Han skriver: Kristusmissionen skal således denne gang ikke være baseret på en fysisk Kristuspersonlighed med autoritet og mirakler. Personen er denne gang anonym. Kun Kristusbevidstheden i form af kosmisk videnskab bliver det primære i Kristusmissionens fornyelse og fuldkommengørelse, der er bebudet eller opfattet som Kristi genkomst. Det er denne hellige sandhedens ånd, eller alkærlighedens videnskab, der som livets tredje testamente vil blive den nu begyndende verdensepokes livsfundament.
Man kan se det, Martinus skriver her, som optakten til den definitive afsløring af værkets identitet. I samme artikel sætter Martinus nemlig lighedstegn mellem værket og den intellektualiserede fornyelse af Kristi uintellektualiserede budskab. I det han skriver, at denne intellektualiserede fornyelse er identisk med kosmisk videnskab, der afslører som kendsgerning, og så kommer det. Guds eksistens, de levende væseners udødelighed, væsenernes reinkarnation eller genfødsel, mørkets eksistens som livsbetingelse for væsenernes oplevelse af lyset, og deres kommende fremtræden som mennesker i Guds billede efter hans lignelse, Guds primære bevidsthed og Guds sekundære bevidsthed, livets kosmiske spiraler, mikrokosmos, mellemkosmos og makrokosmos som levende væsener, alkærligheden som verdensaltets grundtone, væsenernes identitet med Gud, dommen, tiden, rummet og evigheden. Ingen kan gøre uret, og ingen kan lide uret. Alt er sovegodt. Dette er, skriver Martinus, hovedoplysningerne i Kristi genkomst, der altså er det samme som kristendommens fortsættelse, fornyelse og fuldkommengørelse. Men dette, hvad Martinus her nævner, er jo netop en karakteristik af hovedindholdet i livets bog og de øvrige bøger. Med andre ord, hvad Martinus har skrevet og udgivet, er identisk med kristendommens fornyelse, fortsættelse og fuldkommengørelse. Vi har dermed med denne artikel en række synonymer for, hvad der skal forstås med det tredje testamente. Så det er alle sammen ting, alle de her ting, jeg listede her, de er alle sammen hentet fra den her lille artikel. Så det tredje testamente er Kristus bevidstheden, det er kosmisk videnskab, det er Kristus missionens fortsættelse, fornyelse og fuldkommengørelse, det er Kristi genkomst, det er den hellige sandhedsånd, eller helligånden, det er alkærlighedens videnskab, og det er livets tredje testamente. Med andre ord, det er begreber og ord som disse, at Martinus bruger, når han i sine sidste år af sin fysiske inkarnation retrospektivt og opsummerende skal karakterisere sit værk. Det leder så frem til, at Martinus i sommeren 1975 beslutter, at titlen på det samlede værk skal være det tredje testamente. Fra da af og frem til afslutningen af sin fysiske inkarnation betoner han gang på gang, at værket er identisk med Kristi genkomst og den bebudede hellige ånd. Det er i den forbindelse tydeligt, at det for at undgå enhver tvivl og spekulation var en del af Martinus' mission, at han selv klart og umisforståeligt skulle tilkendegive værkets identitet. At han højt og tidligt skulle meddele, at han havde skrevet det tredje testamente, og at dette testamente var identisk med den hellige ånd, og at det var Kristi genkomst, og at Bibelens profeti dermed var gået i opfyldelse, hvor Jesus siger, jeg har endnu meget at sige jer, men I kan ikke bære det nu. Men når han kommer, sandhedens ånd, skal han vejlede jer i det hele. Skal han vejlede jer hele sandheden. For han skal ikke tale af sig selv, men alt hvad han hører, skal han tale. Og hvad der kommer, skal han forkynde for jer. Han skal herliggøre mig, for han skal tage mit og forkynde det for jer. Alt hvad faderen har, er mit. Derfor sagde jeg, at han skal tage af mit og forkynde det for jer. Martinus henviste allerede i fortolkning af livets bog fortællingen fra 1933 til den her profeti i Johannes evangeliet om Kristi genkomst i form af talsmanden den hellige ånd. Og han gør det efterfølgende mange steder i forfatterskabet. Og versen er også indsat allerforrest lige før titelbladet i den posthum udgivende den intellektualiserede kristendom. Profetiens opfyldelse er slående, når man sammenholder teksten med indholdet i det tredje testamente. Martinus taler eller skriver netop ikke primært ud fra sig selv eller sit eget.
For han skriver ikke med udgangspunkt i sit eget erkendelsesbehov. Derimod skriver han ud fra alt, hvad han hører og hvad der kommer. Det vil sige ud fra, hvad han med udgangspunkt i den kosmiske bevidsthed erfarer, at menneskene har behov for at vide, for at komme til klarhed over sig selv, og dermed videre i deres udvikling. Værket er på den måde pædagogisk i sit anlæg fra start til slut. Det er det, der ligger i begrebet verdensgenløsning. Der er tale om et forældreprincip. Pædagogisk vejledning. At det tredje testamente samtidig repræsenterer en herliggørelse af Jesus er tydeligt. For herliggørelse i den sammenhæng er jo netop det samme som en påvisning af, at Jesu forkyndelse er overensstemmelse med den højeste sandhed. Og det er, hvad Martinus gang på gang påviser i det tredje testamente. I det hele taget er det vigtigt at gøre sig klart, at hellig og hellig ånd i åndsvidenskaben er et højintellektuelt begreb, der refererer til alt, hvad der er absolut sandt. Den hellige ånd er således sandhedens ånd, der viser og forklarer alt, som er sandt, og som dermed samtidig påviser, hvad der er illusorisk eller usandt. At Martinus i det tredje testamente desuden, som Kristus udtrykker det, skal tage mit og forkynde det for jer, er ligeledes åbenlyst. For Kristi udtalelser bliver flittigt citeret i det tredje testamente. Og når Kristus udtaler, at sandhedens ånd, det vil sige Helligånden, vil være i stand til at tage hans, fordi alt hvad faderen har er mit, skyldes det jo netop, at Kristi bevidsthed er et med sandhedens ånd, der er et med faderens bevidsthed. Vi ser da også, at konteksten, i hvilken Martinus citerer Kristus i det tredje testamente og alt af de kosmiske analyser, der vel at mærke hviler på evige kosmiske love og principper, det vil sige Guds bevidsthed. På den måde er Martinus i stand til at tage fra Kristus, fordi de begge øser af den samme kilde, som er den kosmiske bevidsthed, eller Guds primære bevidsthed. På et rådsmøde forklarer Martinus, hvordan de mange referencer til Kristus er kommet i stand. Han siger, jeg har fået mit på et andet plan. Jeg har det alt sammen med fra et andet plan. Jeg kan ikke have fået det på jorden. De havde det jo ikke. Det kommer indefra alt sammen. Kun har jeg ramt Kristus på mange steder, passer det med Kristus. Og der har jeg så noteret det. Så jeg kan sige med stor autoritet, at jeg ikke har lært mit på jorden. Jeg havde det allerede før jeg blev født. Med andre ord, Martinus' mission har været forberedt lang tid før han blev født. Og som han siger på det samme rådsmøde, har han været med i det alt sammen, og er indviet i det på et tidligere plan. Og vi må tro, at dette, at Martinus undervejs i det tredje testamente skulle tage for Kristus og forkynde det for os, er indgået som en del af denne forberedelse og planlægning fra forsynets side. En planlægning, som Martinus selv har deltaget aktivt i og været en del af. På et andet rådsmøde i 75 forklarer Martinus om baggrunden for at kalde det samlede værk det tredje testamente. Han siger, det er selvfølgelig alt det, som Kristus ville have givet tilbage at fortælle om livsmysteriet. Det er klart, at det er det, han har bebudet menneskene. Han skulle fortælle den hellige ånd. Det er altså videnskaben om det guddommelige, og det skulle blive fortalt menneskene. Og han siger også, at det skal være i forbindelse med hans. Han siger, han skal tage af mit og give eder. Og så siger et af rådsmedlemmerne, du har jo allerede skrevet det i livets bog, stykke 1849. Og Martinus svarer, kan du uden ad? Martinus er ikke uden humor. Ja, der står, at hele dit værk er det tredje testamente. Jo, du skriver her, at din åndsvidenskab er det tredje og sidste testamente. Så det er længe siden, du har skrevet det. Martinus svarer, ja, nå ja. Det har været i bevidstheden alligevel hele tiden. Men moden har det vist ikke været helt.
og det var heller ikke færdigt. Var det det tredje bind? Nej, ja, siger Martin. Ja, så begynder jeg at forstå, at det måtte være det tredje sidste bind. Men det er først nu senere, at jeg gav det navnet. Der skal jo en vis sikkerhed, før man tager det. Og den sikkerhed får jeg altid indefra. Det er ikke noget, jeg sidder og tænker mig til. Nej, det jeg tænker mig til, det bliver altid placeret. Ja, altså i mine titler. Jeg har tit givet noget en titel, men så kommer den rigtige titel bag. Den, som det skal være. Og der kom også det, at det skulle hedde det tredje sidste vende. De ville have skrækket mig noget, hvis det var kommet længe før. Jo, for det er jo en titel, mange vil jo sige, han er tosset. Men når de får det læst, så... Martinus vidste altså godt, det ville vække forargelse, men nu skulle det, der tidligere medlemmer havde ligget rundt om i værket, som en implicit forudsætning, gøres eksplicit. Og det skulle det netop for, eller i hvert fald blandt andet for, at der ikke senere skulle opstå misforståelser, og for at man skulle begynde at fejlfortolke eller benægte, at der er tale om et helligt værk, at det er Bibelens fortsættelse, den hellige ånd, og dermed det sidste afsluttende testamente. Det taler Martinus også om på et rådsmøde i efteråret 79, altså 4 år efter, at beslutningen om, at det samlede værk skulle hedde det tredje testamente er taget. Konteksten for samtalen er bogen det tredje testamente, som Martinus på det tidspunkt skrev på som en introduktion til forfatterskabet, og som skulle forklare livets bog og hele missionen. Han siger, det er svært for folk at fatte, at nogen har evner, de ikke selv har. Men det har jeg altså. Og de er trådt meget frem nu i de sidste analyser, hvor jeg siger rent ud, hvad det er. Jeg siger også i mit foredrag, at mit værk er det tredje testamente. Det er talsmanden den hellige ånd. Det er det. Og det føler jeg. Og det føler jeg, at det skal siges. For ellers kan de lave det om til testamente. Men nu er det sagt, og det bliver sagt til Polen. Det er selv sagt først nu og i de kommende århundreder, at kristendommen for alvor skal begynde. For hidtil har det været troskristendom, men nu bliver det kristendom i videnskabelig form. Det vil sige Kristi, uforfalskede lærer, intellektuelt forklaret. Den information vil mange mennesker naturligvis have svært ved at kapere, for det er noget af en mundfuld at blive præsenteret for en titel som det tredje testamente. Men det vil ændre sig gradvist. For som Martinus siger, når først de får det læst, så... Som formidler af åndsvidenskaben, er det vigtigt at gøre sig klar, at titlen, det tredje testamente, ikke er en titel, som Martinus har fundet på. Det er ikke en titel, han har tænkt sig til. Det er, som han siger, en titel, der er kommet som en sikkerhed indefra. Når Martinus udtaler sig på den måde, ligger der det i det, at forsynet står bag, og at det ret beset er en evig bestemmelse, at titlen skal være det tredje testamente. Det vil derfor naturligvis også sige, at det er under den titel, at værket skal lanceres og gå ud i verden. Titlen på en bog eller et værk har stor betydning, og at iboende informationsindhold, som man ikke skal undervurdere. For titlen er det første, man ser eller hører om, og det er den, man møder, endnu inden man har lært værket nærmere at kende, end sig læste det. Titlens signalværdi er vigtig, fordi den formidler noget af indholdet, inden man har sat sig ind i det. Derfor kan der også være god grund til at opholde sig ved, hvilket lag af betydning, der ligger i en titel som det tredje testamente. For der ligger en hel verden af epokegørende kulturel information indlejret i den titel. Og for overskuelighedens skyld, så har jeg forsøgt at dele det op i 10 punkter. Testamentet kommer af græsk og betyder
aftale eller pagt. Og i den sammenhæng, når vi taler om Bibelens to testamenter og det tredje testamente som det tredje testamente, så er der tale om en aftale mellem Gud og mennesker, der beskriver de regler og love, som mennesker må opfylde for at kunne nærme sig og have bevidst samvær med Gud. Så det er et lag betydning. Et testamente er også et guddommeligt inspireret værk. Litterært befinder det sig i en klasse for sig. Det tredje testamente er et nyt testamente, der kommer efter det andet, det vil sige det nye testamente. Og titlen refererer til Guds skabelse og plan med mennesket og Kristusmissionens fortsættelse. Titlen refererer også eksplicit til Kristi genkomst, sådan som den er forudsagt i det nye testamente. Og forsidesymbolet gør den reference eksplicit. Der er dermed tale om en profeti, et guddommeligt løfte, der med det tredje testamente bliver indfriet. Det tredje testamente signalerer kontinuitet og fornyelse i forhold til det nye testamente, og alt det er kulturen, der bygger på de to foregående testamenter. Det gamle og det nye testamente er en påmindelse om Guds tilstedeværelse i historien. At forsynet som en repræsentation af Guds primære bevidsthed har en plan med menneskeheden. Det tema reaktualiseres og fornyes med titlen Det tredje testamente. Med et testamente og i særklasse Det tredje testamente er der tale om et helligt værk med hellige ord, hellige tanker og hellige tekster. Værket inkarnerer den højeste sandhed tilpasset menneskenes mentale kapacitet og behov. Og dermed er der også tale om formidling af åndelig føde for milliarder mennesker. Titlen Det tredje testamente signalerer, at det drejer sig om et kulturskabende og kulturbærende værk med en virkningshistorie, der kan sidestilles med det gamle og det nye testamentes virkningshistorie. Når man så åbner værket og begynder at læse, bliver det tydeligt forklaret, at Kristi genkomst er identisk med talsmanden den hellige ånds komme, og at værket er en manifestation af denne ånd. Dermed åbnes der eksplicit op for yderligere lag af betydning i det værket forklarer, i det det værket forklares, hvad den hellige ånd er. Og det er synonymer for den hellige ånd. Den absolute sandhed, den absolute viden om guddommen, den evige kærlighedsvidenskab, fundamentet for alt tilværelse, hele verdens alle strukturer og grundtone, Guds bevidsthed, kosmisk videnskab, kristendommens fuldkommengørelse, livsmysteriets løsning, livsmysteriets videnskab, næstekærlighedens videnskab, videnskaben som Gud, videnskaben om Guds bevidsthed og åndsvidenskab. På den måde er titlen lavet med en betydning. Det er en åndelig impuls, nemlig den nye verdensimpuls, der bærer den betydning. Det er den, der skal gå ud i verden. Der er et åndeligt indhold indlejret i titlen, som taler til og påvirker bevidstheder, der er på bølgelængde med verden, med værkets indhold. Titlen, Det tredje testamente, er sammen med forsidesymbolet et guddommeligt vartegn, der signalerer Guds nærhed og Kristi genkomst i form af åndelig videnskab. I sin 89 års fødselsdagstale sagde Martinus: "Nu har jeg myndighed til at sige, at det tredje testamente er talsmanden den hellige ånd."
Dermed kan man sige, at Martinus' mission var fuldbragt.